Både Anna og Sisa med i dag. Vi kan godt tænke os at vise en øvelse, så vi bliver efterspurgt. Og det er stivbenet dødløft. Vi vil starte med at vise, hvordan man skal lave den, ifølge vores erfaring igennem tiden, og hvad man ikke skal gøre, så man undgår skader. Så nu viser han den, og så fortæller jeg om det. Og så se efter. Hvis vi kigger på, hvor han afstand mellem fødderne, det er skulderbredden, så det er egentlig meget super. Afstand mellem hænderne er også skulderbredden lige ude foran. Så udfører han øvelsen nu. Og hvis vi lige tager fra siden af, så kan man se på lidt under knæet. Man skal faktisk ikke lægge længere ned, fordi kommer han for langt ned, så svejer han i ryggen. Op igen. Og så helt op, helt ned, så langt ned, og så op igen. Lige lidt under knæet, og så have kontrol over øvelsen. Lige præcis. En anden variation af det er for at skifte grebet. En anden variation det er at skifte selve grebet. Sådan her. Hvor håndfladerne vender ud af mod spejlet. En ting man skal være meget opmærksom på, det er, når du går op igen, så spænder du gennem banderne, hvor du egentlig har spændt banderne og kan mærke strækken i baglov. Og går ned igen. Og det fortsætter. Og det er simpelthen det handler om at have ret ryg. Ret ryg betyder. Så det er vigtigt også at have ret ryg hele vejen op til nakken. Og forskellen mellem at tage forhånd og baghåndsgreb, det er, hvor kan jeg mærke den mest i baglåret. Der hvor man kan mærke den mest i baglåret og det bedste stræk, det er faktisk der det er bedst. Så ved I i hvert fald, hvad man skal gøre.